Vi skal fiske med Thomas Hansen på en række kystpladser i forårsperioden. Lige et par skridt igen her. Og så gætter nu wobleren, så kommer ind nu, så, så tager jeg igen lige et pas foran mig her. Vi skal fiske på mange forskellige fiskepladser, og Thomas vil hele tiden fortælle om grej, strategi, fisketeknik og de bedste måder at affiske hver enkelt plads. Der er dybt med det samme her, jo, så fiskene de følger faktisk den her række planter rundt, når de jagter tobiser. Og ser jeg så lige bare anelse af en bule efter blikket, og så laver det stop der. Og så plejer de altså at sidde der. Med undervandskamera går vi under overfladen og ser fiskepladserne og de fødeemner, der findes. Her imponerende stimer af tobis. Og vi vil se havørreder, der uforstyrret svømmer foran vores undervandskamera. Vi ser i detaljer den rig og de blink og fluer, der benyttes. Og vi ser deres gang under vandet, mens Thomas fortæller. Hvor der er sådan, øren følger nu, ikke også? Og så når jeg lige laver de her tre slag her, så kommer hugget altså. Det her lille hvide blink her. Og det gav mig faktisk to rigtig sådan fine halvmeters havørret. Der er stemningsfulde øjeblikke, og der er masser af intens fiskeaction. Så, der var hug. Ja, der var den. Der var den. Ej, der er to på. Ja, der var den. Ej, var det godt, det der. Vi starter vores fiskeri på en kyststrækning, som ligner denne. Der er sandstrand, men der er dybt badekar tæt under land. Det er det mørke område. Flere steder kan man vade igennem badekarret og fiske ude fra revlen. Vi er i starten af marts måned, og vandtemperaturen er blot omkring 3 grader. Det kan være en vanskelig periode at fange havørred, når vandtemperaturen er så lav. Fisken er ikke så aktiv i det kolde vand. Men nogle dage kan fiskeriet faktisk være rigtig godt, selv når det er så koldt. Rigtig fisketeknik og rette fiskeplads kan være afgørende. Thomas vil fiske med en lille kystwobler, der vejer omkring 10 gram. Der er tale om gennemløbswobler, og det vil sige, at linen trækkes igennem et hul i wobleren og bindes til en springring, hvor i krogen er monteret. Man kan også binde linen direkte på krogen. Men springringen gør, at der bliver en hængselvirkning mellem wobler og krog, og wobleren får en lidt mere fri bevægelse. Thomas har bundet en smule flash på krogen for at give wobleren et livagtigt glimtende udseende. Måske har det i sidste ende en afgørende lokkende effekt. Wobleren har ikke en særlig livlig gang i vandet. Den har kun små vrikkende bevægelser uden de store udslag. Lige netop det er en fordel her i det kolde vand. Men wobleren kan tilføres ekstra liv ved at nykke med stangen. Grunden til, at jeg har valgt sådan en hvid wobler, det er, at her i foråret, der jeg har mange års erfaring med, at den her hvide farve, den ses godt, og fiskene, de reagerer voldsomt på den. Så det er sådan set min yndlingsfarve, i hvert fald i de her måneder, marts og april. Og det er en gennemløber. Det gør, at normalt så sidder fiskene altså godt på den. Den har sådan en rolig gang, og det kan jeg godt lide. Jeg kan spænde den hurtigt ind og langsomt ind, og så lave nogle små nyk med stangspidsen. Det fungerer rigtig godt. Jeg fisker sådan en wobler her i et meget roligt tempo. Sådan meget jævnt. Og så en gang imellem, så enten så gør jeg lige sådan her med stangspidsen. Vi har 3., 4. og 5. omgang. Uh,
Ellers så kan man også gøre det, at man lige laver den der med hjul. Det er mange gange efter, lige efter sådan et hop her, at, at døren tager. Det er ikke noget, jeg gør altid, men, men i perioder, hvor jeg ved, der er fisk i området, og er lidt sky, så, så kan jeg godt lave de her vip. Det er lidt forskelligt, hvilken avn jeg bruger. Nogle avn, der er det faktisk bedre lige og så lige slå hurtigt på håndtaget. Jeg fisker på en plads her, som er bygget op med sandrevler, som man går på, og fisker ind i de her badekar. Man kan faktisk fiske indad, og man kan fiske udad. Det er sådan lidt afhængigt af, hvor højt på vandstanden man er, hvor man fisker ind eller ud. Lige nu her ved den her vandstand, som er det ved at være laveste vand, der er jeg gået helt ud og kaster kun ud i det yderste her. Men om et par timer kunne jeg lige så godt finde på at gå ind mod land her. Og så fiske det tangbælte af, eller det badekar af, som er inde bag ved mig. Jeg har faktisk tit haft stor succes med det. Nu er jeg kommet ud på revlen her, så arbejder jeg mig faktisk den her vej her. Og prøver på at holde mig lige på kanten af det badekar, som ligger herude, hvor jeg har det andet badekar på indersiden af mig. Det er vigtigt at huske, at man hver 5. eller 6. gang får taget et kast sådan her i kanten, hvor man går, fordi de der fisk, de kan godt enten gå på den her kant eller på den anden kant herude. Før jeg bevæger mig den her vej, så er det vigtigt lige at få et kast her henad, så jeg ikke går lige ind i fiskene. Jeg har været nemlig lige på den her kant, og det er faktisk tit fiskene går herinde. Så lige et kast den her vej, og så ellers en 5-6-7 skridt videre, før jeg igen lægger kastet ud over bæltet her. Fin fisk. Det var sådan en fisk på over en halv meter, den der. Og en af de der tykke grønlændere, så...
Vi er nået lidt længere frem på foråret, og Thomas fisker nu i fjorden. Her er vandtemperaturen lidt højere end på den åbne kyst. Der er her en blanding af nedfaldsfisk, det vil sige havørred, som har været oppe at gyde i åerne, og tykke, fede, blanke havørred, som har overvintret her i fjorden. Ja, så er de der. Ja, der var den. Ja. Ej, for dævlen der. Ja, man kan roligt gå. Gå lidt længere ind, selvom man er i knædyb vand her. For det går altså bare langt ind i de fisk. Ja, så. Så. Ja, der er den. Der var den. Åh, det er simpelthen ikke holdt den gang. Ej, den er ikke så stor, den her. Den er lidt mindre end den, jeg havde på før. Jeg sidder på ophængerfluen, den her. Yes. Vi har sat et undervandskamera ud i området, hvor vi fisker. Kameraet afslører, at fiskene roligt svømmer rundt i små flokke. Det er så svært her, det er på sådan nogle pladser her, det er, at man kommer til at vade for dybt. Og det er klart nu her i dag, når vandet stiger, så er det simpelthen med at komme ind på så lavt vand, som man ligesom har tro, at man faktisk kan fiske wobbleren helt ind her. Fordi at jeg målte vandtemperaturen, og den ligger kun lige på 4,6 grader nu. Og herinde der er mulighed for, at med den sol der er her nu, at den lige kan blive varmet lidt op. Bare lige en grej, det betyder altså alt for fiskeriet herude. På de her lavvandede pladser. Jeg fisker med wobbleophænger. Det fungerer simpelthen så godt lige her på det her årstid her. Normalt så bruger jeg en hvid wobbler, men på den her plads, hvor jeg fisker nu, der er det sjovt, fordi den her brune farve her, den er de altså meget glade for. Den rig Thomas fisker med er meget enkel. Der er ca. 50 cm afstand mellem wobler og ophængerknude. Knuden, der sammenføjer rig med hovedline og samtidig fungerer som ophængerknude, kan ses på whiteopen.dk under fisketips. Thomas benytter fletlinen som hovedline, og riggen er lavet af 0,30 mm monofil line. Ophængerfluen er en rejeimitation, som også kan ses på whiteopen.dk. Wobleren er den samme, som vi tidligere har set, her blot i en brun version. Igen er der monteret en springring mellem krog og wobler. Det er vigtigt, at krogen ikke bliver for stor og klodset, så vil den hæmme woblerens gang i vandet. Woblerens rolige bevægelser passer til de fødeemner herinde på fjorden, som den skal imitere. Der er især tale om kutlinger og hundestejler, som blot svømmer rundt i små ryg. Og sådan ser wobleren ud, set fra ørrens synsvinkel, når den følger efter og instinktivt skal afgøre, om den skal hugge eller ej.
Ophængeren har en vigtig funktion. Udover at havørnerne ofte hugger selve ophængerfluen, så vil det samlede indtryk være, at den lille wobler jager rejefluen. Det vækker jagtinstinktet hos ørnen, som så vil konkurrere med wobleren om at nå rejefluen først. Det er i hvert fald teorien. Her igen wobleren set fra ørnens synsvinkel. Ophængerfluen ses tydeligt foran wobleren. Ja, så. Så, så. Ja, der var den. Ah, ja. Ja, det var lidt bedre. Men var der altså lige en 2-3 gange, før at før den tog. Men der er tale om en slank nedfaldsfisk, som Thomas genudsætter. Ja, så er det. Ja. Hej. Den indhalder simpelthen navnet hjem. Den falder igen. Den tog faktisk wobleren, den fisk. Eller fluen, det ved jeg ikke, men den gik samme vej, som jeg kørte ind. Så det var sådan ligesom bare linen blev stram. Det var ikke noget hårdt hug. Det var faktisk lidt sjovt. Den tog lidt langt ud, så jeg tror lige, jeg prøver at være der. Været en lille smule ude her. Sådan der. Hvor er vi igen? Det er sådan, det er mere at lægge et kast hurtigt samme sted, fordi at den samme fisk tager selvfølgelig ikke igen, som man lige har mistet. Men altså, de går bare, på det tidspunkt herover, der går de altså i stimer. Det er så sjældent, at jeg kun har kontakt til én fisk. Enten så er jeg ude og fiske i nogle store områder, hvor jeg bare ikke mærker noget hele dagen. Det der med, at jeg har en enkelt fisk, det er meget sjældent. Det er altså, hvis først man finder den i sådan et område her, så er der gerne mere end en, altså. Og det er gerne lige samme sted. Så hvis man sådan lige har mistet en fisk eller noget, så må man godt lige, når man kommer ind, så lige en gang være lidt kvik, og så lige prøve at huske nogenlunde, hvor blev enkelt eller wobleren landet sidste gang. Og så lige igen prøve. Fordi at det kan være, at den fisk, man har haft på, det er lige en, der hedder ude af en flok derude. Så. Der kommer den. Ja, der var den. Ja. Det er en fin fisk, den. En god kondi, den her. Rigtig tyk, lille grønlander. Det her med strategien i at fiske i de her lavvandede områder, fjorde, vige og så videre, i det tidlige forår, som det jo er lige nu. Vandtemperaturen, det her fiskeri for mit vedkommende starter, når vandtemperaturen den rammer 4,5 grader, så begynder jeg at kunne fange fisk sådan rimelig hen over hele dagen. Men en ting, der er helt sikkert, det er, at fra højvandsskiftet og ned til laveste vandstand, det er klart det, der giver flest fisk. Og det er alt, fordi at vandet lige kommer ind og vender ind i fjorden, og så stiger det 1-2 grader, hvis det har været solskin hele dagen. Og det får altså de her vintersultne fisk op at køre i et andet gear, end når vandstanden den stiger.
Jeg har været normalt ud til omkring knædybde, og så starter jeg min fiskeri. Og det gør jeg med en wobbler og en ophængerflue, som er højtgående, og så skal det helst være noget, der kaster sådan rimelig fornuftigt langt. Indtil jeg har fundet fiskene, så kan jeg godt finde på at skifte til andre arven. Men indtil jeg har fundet fiskene, så er en wobbler, der kaster rimelig godt, som rigtig kører godt på stangen. Så vælger jeg så selvfølgelig fiske ligesom på kysten, men jeg bruger meget tid på at kaste foran mig. Det er nok ved at tredje, fjerde kast, der ligger i den samme retning, som jeg går og fisker i. Og en gang imellem, så kaster jeg faktisk ind også, hvor jeg lige har været ud over. Man skal ikke tro, at fordi det er høj solskin og stille vejr og krystalklart vand, at fiskene de ikke vil være på det lave vand. Sådan kan det godt være, det er resten af sæsonen, men i det tidlige forår, som vi fisker i nu, der vil de bare ind, hvor føden er, og hvor vandet er en lille smule varmere. Når jeg fisker helt rundt, så er det altså et enkelt kast, og så lige få kontakt til wobbleren, og så går jeg langsomt fremad. Det foregår stille og roligt. Og det er fordi, at jeg har altså tit en fornemmelse af, at man kan gå lige midt i fiskene. Og så er det altså vigtigt, at man ikke går for stærkt. Sådan 3-4 skridt, og så lader jeg wobbleren komme ind, før jeg så tager den 3-4 skridt igen. Jeg fisker faktisk normalt meget hurtigere, hvis jeg for eksempel bare fisker på kysten. Men herude, der er det altså vigtigt, at man lister sig rundt. Og lige et par skridt igen her. Så lægger jeg lige kastet en lille smule skråt fremad for mig selv. Og så bevæger jeg mig lidt længere fremad her. Jeg fisker faktisk på det her tidspunkt bare wobbleren i sådan et jævnt tempo. Fordi at altså 8 ud af 10 gange, så mærker jeg lige et lille slag i wobbleren. Og så tager fisken. Så det der med at lave en hel masse trick, det gør jeg simpelthen kun, hvis der er fiskene, de ikke vil tage den. Og så igen, når nu wobbleren så kommer ind nu, så når jeg tager en trækast her, så tager jeg igen lige et kast foran mig her. I samme retning, som jeg går. Hov, nu kommer der en fisk. Så har jeg en bagefter her. Så prøv at se en bølge. Prøv lige at sætte hastigheden op. Nej, den kom ikke igen. Det kunne være, at vi lige skulle prøve at... Det kunne være, vi lige skulle prøve at skifte til et andet blink. Der var i hvert fald en stor bule efter. Og så kan det nogle gange godt betale sig lige at lave et avnskift. Det, der er vigtigt, når man gør det, det er, at man skifter til noget radikalt anderledes. I det her tilfælde, der vil jeg bruge det her hvide blink her, som i hvert fald går på en helt anden måde og har en helt anden farve. Thomas skifter kun blinket. Det er altså samme rig med ophængerfluen som tidligere. Men blinket har Thomas monteret omvendt af, hvordan det traditionelt fiskes. Normalt sidder krogen nemlig i den smalle ende af dette blink, og her har det en meget livlig, flaksende og uregelmæssig gang i vandet, som under andre omstændigheder er meget effektivt. Men Thomas har altså monteret blinket omvendt med krogen i den brede ende af blinket. På den måde får dette blink en helt speciel gang i vandet. Det roterer nærmest omkring sin egen akse og har ikke de store udslag til siderne. Det roterende blink fungerer nærmest som en spinner. Det vil normalt betyde, at linen vil blive voldsomt snoet i løbet af kort tid, og det kan man ikke fiske med. Men når dette blink spændes ind i et roligt tempo, så har det en usædvanlig egenskab. Her ser vi blinket rotere venstre omkring sin egen akse. Det gør det i 5-10 sekunder af gangen. Så pludselig skærer det lidt til den ene side og begynder at rotere den anden vej. Desto langsommere indspændingen foregår, desto oftere skifter blinket omdrejningsretning. For at opnå denne effekt på dette blink, er det meget vigtigt, at trækrogen ikke er for stor. Den må ikke være større end blinkets bredde. I dette tilfælde går det lige. Krogen er tynd og let.
går en lille smule dybere, den navn her. Det er derfor, jeg har løftet slangspidsen. Jeg fisker stadigvæk kun på 60 cm vand. Jeg er kommet en lille smule længere ud nu. Så. Hvor er der altså noget, der pillede ved den derude? Ja. Det er røg ikke. Det er simpelthen sjovt, det der med, man altså var. De kan gå og nippe lige så stille i de der ravn. Men den har jeg for godt fat, den der, til den kommer igen. Ellers så kan de som godt finde på at hugge igen. Ja. Men vi gav da lige med det samme en fisk, så. Ja, så er den der. Ja, det gav med det samme fisk, kunne man se med det her avnskifte, altså. Gang til at røge den af. Selvom Thomas fisker med det, han selv mener er det optimale, er der formentlig mange fisk, som ikke vil vide af hverken blink eller ophængerflue. På en sådan rigtig god fiskedag er der nok mange ørder, som blot følger blinket på lang afstand, uden at vi lægger mærke til det. Her har vi dog været heldige at filme det med et af vores undervandskameraer. Den fisk, som følger til allersidst, er endnu af rigtig pæn størrelse. Så. Ej. Ja, der var den. Der var den altså. Ej, der er to på. Det er altså lidt sjovt det her, fordi at nu har jeg en fisk både på ophængeren og på blinket. Det sker altså her i foråret. Og de sprang faktisk begge to samtidig her. Der røg den af, den øverste. Ja, den øverste, den røg af fisk, men jeg har to på. Den største sidder hernede på blinket. Den
er faktisk ikke... Nu begynder den faktisk at fight. Det viser også, hvordan de går i stimer, når, når man får sådan to fisk på én gang. Altså, det er ikke sjældent, jeg oplever det her. Det gør jeg faktisk adskillige gange i løbet af et forår. Ja, det er en fisk. I hvert fald over en halv meter, den her. Ja, det er en fin fisk, den her. Jeg vil lige have lidt liv i den. Jeg vil lige have den kastet i en vifteform. Det kan godt være, der var lige en flok fisk her. Når så jeg kaster i samme retning 2-3 gange, og der er fisk, og det pludselig stopper, så gør jeg faktisk det, som jeg gør lige nu. Det er, at jeg kaster skarpt til venstre nu her i det her kast, og så skarpt til højre i næste kast. Fordi at flokken den er højst sandsynligt trukket til en helt anden side her. Det, på den måde kan man altså følge den. Der er 10-15 fisk er der i de flokke, altså, som jeg har set. Så det er sådan set med lige at prøve at lokalisere, hvad vej de her fisk er gået nu. Nu kaster jeg så i modsat retning af, hvad jeg gjorde før. Så er den der. Ja. Den har taget ophængeren. Et gennemgående godt tips, når man fisker fjordfiskeri på denne årstid, er, at man ikke skal give for hårdt og for hurtigt tilslag. Det gælder uanset hvilken agn man fisker med. Det er vanskeligt at vente til rette tidspunkt med at give tilslag. Selv Thomas, der har så mange års erfaring, bliver ofte for ivrig. Så. Kom så. Så, kom så. Ja. Jeg ved, om den ikke kommer igen, så er det ikke ordentligt. Men den kommer ikke igen. Hvis Thomas i denne situation blot havde fortsat med rolig indspænding uden at give tilslag, havde chancen for, at den var blevet hængende på krogen, været større. Vi ser endnu en situation, hvor tilslaget kommer for tidligt. Oh, ja, så. Men her venter Thomas til stangen er bøjet, og han mærker tyngden af fisken. Så bliver den hængende. Så. Ja. Mange af fiskene er lige henne og nykke og hugge forsigtigt, inden de tager avnen rigtigt. Giver man tilslag på de første små forsigtige nykke i stangen, så får man ikke fisken. Så. Ja. Og så. Yep. Så. Sådan. Så er den der. Ja. Men her skal vi også lige se, at nogle gange betyder tilslaget ikke spor. Fisken kommer bare og hugger hårdt og kontant. Kom nu, mand. Ja, kom nu. Åh ja, det var så godt det der. Thank you.
Vi skal nu fiske på en ganske lille afgrænset fiskeplads. Inde på det lave vand er der afvekslende bundforhold med tankbuske og muslingebanker, hvor der er masser af fødeemner. Og en kastelængde ude er der et stenrev, hvor der er strøm. En sådan fiskeplads tiltrækker naturligvis havørreder. Nej. Jeg løftede lige her. Jeg troede, det var en tankplante, der var hen imellem. Så kom der bare sådan en stor blank side op, mand. Den tog godt nok forsigtigt. Thomas fisker igen med blinket, der er monteret omvendt. Her ser vi igen tydeligt, hvorledes blinket pludselig skærer ud til siden og skifter omdrejningsretning. Når der fiskes over det lave vand, holdes stangspidsen hævet, og der spændes ind i et roligt tempo, lige indtil blinket nærmer sig tangplanterne. Thomas sænker stangen et øjeblik, blinket taber fart, og hugget falder. Ja. Lige foran planterne her. Det går altså bare hjem. En fin fisk, den her. Ja. Kommer i nettet, den her. Den ligger derinde. Ja, sådan kan det gå. En lortenet. Krogen den fik sgu fat i det her. Så det var ikke så godt. Ja, der var den igen. Ej, det er en fin fest, der er her. Ja, det er godt, det her. Nu tror jeg, jeg vil gå en anelse længere fremad, for lige at komme fri af de her tankplanter her. Ja, prøv at se handen. Prøv at varme handen op. Jeg er lidt træt af den, ikke? Den er god, den her.
Når der er tale om lidt større fisk, vælger Thomas ofte at slå bagspæren fra på hjulet. Når fisken tager udløb, kan man både udnytte hjulets slirebremse og dreje baglæns på hjulet. Såkaldt backwinding. Det giver øget kontrol under fighten. Så følger man bare med. Og så fremad igen. Den kommer her nu. Den er ved at være klar, mand. Den kæmper faktisk rigtig godt, den her. Ja, den var lidt pænere, den her. Start med at fiske her i morges, lige før at lyset det kom. Jeg fisker på sådan en lille rev her. Det går lige 10 meter, 10-15 meter ud. Jeg kunne faktisk være meget længere ud, hvis jeg ville. Men specielt her om morgenen, der er det simpelthen sådan, at fiskene de går ind imellem de her tankplanter, eller lige udenfor. Og så er det altså vigtigt, at man kun lige har været ude i knædybde. Og sådan er det sådan set på mange pladser, men lige specielt på de her små bitte rev her, der er fisken altså tæt på. Jeg står lige på venstre side nu. Jeg kunne også have stået på højre side. Det er sådan lidt efter, hvordan strømmen løber. Men de fisk, jeg har fået her fra morgenstunden, de har taget lige på forsiden af, hvor strømmen kommer. Og løber stille og roligt hen over det her lave vand. Jeg kunne faktisk stå, hvis jeg går lidt til højre, kunne jeg faktisk stå ude, hvor blinket lander. Men det gør jeg ikke, fordi fiskene, de står lige her ude for mig. Ja, der var bare fisk der. Den kom i en bølge, den her. Nej, hvor fisk nu. Ups. Og de ryger af. Om morgenen her, så starter jeg faktisk med at montere blink eller wobbler, og så en ophænger. Men jeg monterer ikke ophænger fluen. Og det gør jeg ikke, fordi at her i starten om morgenen, de fisk, der går på lavt vand, når de ser min wobbler eller mit blink, så har jeg erfaring for, og så tager de den. Og så vil jeg faktisk hellere undvære den her ophængerflue i starten, fordi ja, så sidder den ikke i vejen og kan få fat i tankplanter osv. Det jeg så gør, det er, at når jeg begynder at få nogle følger eller nogle hug, og de ikke rigtig vil sidde på blink eller wobbler, så har jeg lynhurtigt, men chausen er jo klar, så har jeg lynhurtigt den her ophængerflue, som jeg lige kan montere. Men det har ikke været sådan endnu. Så jeg fortsætter lidt endnu uden fluen. Ja. Mange kyststrækninger har såkaldt badekar tæt under land. Disse strækninger er kendetegnet ved, at der er mørk bund tæt under land, og lidt længere ude ses en lys sandrevle. Man kan f.eks. finde disse og mange andre særlige fiskepladser via internet på Google Maps, Google Earth eller på nogle af de mange andre websites, som viser luftfotos.
Thomas fisker her på en varieret kyststrækning, hvor der er et dybt badekar tæt under land. Han behøver slet ikke vade ud. Der ser lavt ud, men han demonstrerer her, hvor dybt der egentlig er, ganske tæt ved land. Vi har sat et kamera ud midt i badekarret på 2 meter vanddybde, 50 meter til højre for, hvor vi fisker. Vi ser, at der er nogle småfisk. Her en kutling. Og ørreder er der også herinde. Det jeg gør, det er, at prøve at kaste sådan hele tiden for at dække af, afdække badekar, som på skrå, men sørge for at få den der, den kant derude med, den lys kant. Og jeg fisker med sådan en wobbler og en rejeophænger. For jeg ved, at de går hen og spiser rejer. De sidste par fisk, jeg har fanget her, de har været fyldt med små rejer. Thomas fisker med sin vanlige rig med rejefluen som ophænger, men avnen er her en langt kastende wobbler på 15 gram. Wobbleren har små, hurtige vrikne og lidt uregelmæssige bevægelser. Den har ikke store udslag til siderne. At wobbleren skiftevis svømmer på hovedet og lægger sig på siden, har ingen betydning. Den skal jo også være en efterligning af en syg eller skadet fisk, som en rovfisk, som havørreden, opfatter som et nemt bytte. Ja, nu er der hul. Der var lige et slag i vafleren. Thomas vælger at strande fisken ved langsomt at gå baglæns med lang linelængde til fisken. Når der trækkes med et jævnt langsomt træk, svømmer fisken nærmest selv på land. Man skal bare styre den. Den ligger sådan lige så fint. Det er jo en special fisk på den her årstid. Fin kondi og sådan noget. En lidt sjov fisk. Helt gullig på buen. Den går og spiser rejer herinde i badekarret. Fisken er farvet og ligner nærmest en bækørred. Den holder formentlig til i mundingen af en nærliggende å. Nogle af fiskene i badekarret jager tæt under overfladen. Og prøv at se. De er bare i overfladen. Fisker man sådan en wobbler her, og så en ophænger. Så fisker jeg wobbler en lille smule hurtigt, sådan så det er som om, at den lige jagter den her reje her. Det er faktisk sådan, at selvom det er rejer, at de har i maven fiskene, så sidder de faktisk lige så tit på wobbleren. Den her lille fisk her, som er på vej i sådan lidt rask tempo efter den reje her. Jeg kan godt have nogle dage, hvor de faktisk sidder næsten alle fiskene på den wobbler her. Selvom at jeg så sprætter fisken op, når jeg kommer hjem, så er de fyldt med rejer. Alligevel så foretrækker de at hugge mine wobbler. Når jeg går og fisker et stykke tid med det her, og vandet det er altså, det er bare klart. Det er ekstremt, for at sige det mildt, ekstremt klart. Når jeg så fisker med det her, wobbler og ophænger, som
som kan ses godt i vandet, så gør jeg faktisk det, at jeg fisker det en lille smule hurtigere, når vandet er så klart her, end jeg normalt vil gøre. Og det gør jeg, fordi at, så er reaktionstiden for fisken altså ikke så stor. Det vil sige, de har ikke så hurtigt lang tid til at kigge på wobbleren i, hvis jeg fisker lidt hurtigere. Så en lille smule hurtigere indspænding, end jeg normalt fisker den. På undervandskameraet ser vi, at der svømmer en pæn stor blank fisk ude i badekarret. Men der er også andre besøgende foran vores kamera. Det er en toppet skallesluger. Den er meget almindelig langs kysterne her i foråret. Gik lige op og tog med en ophænger. Det så godt ud. Vi er nået længere hen på foråret, og Thomas vil demonstrere, hvorledes han fisker med ganske lette blink. Blinket her er monteret som gennemløbs, og det skal vi se lidt mere om senere. Blinket går højt og har en hurtig livlig gang i vandet. Ej, var det godt, det der. Blinket spændes ind i et helt ensartet tempo, med lidt variation i hastigheden fra kast til kast. Det lille hvide blink ses på lang afstand her i det klare vand. Ja, der var den sgu igen. Det er altså effektivt, de her små UL-blink.
Her til morgen, der lagde jeg ud med at fiske med det her lille hvide blink her. Og det gav mig faktisk to rigtig sådan fine halvmeters havørred på det her stræk her. De blink her, de ligger fra, som jeg sådan lige har lagt op her, de ligger fra 4 til maksimum 10 gram, den store her. Og den jeg fisker med her i morges her, den ligger på en 6-7 gram. Det her, det er faktisk et rigtig godt alternativ til at fiske med flue eller bombarder af flue, specielt under de her betingelser med havblik. De her små blink kan faktisk i nogle situationer, efter min mening, være bedre end fluen, når det kommer til det. Altså det er et blink, det ses godt, og det er livligt i vandet. Man behøver ikke at gøre så meget eller lave så mange spinstop og sådan noget der, når det er, vi har med de her små blink at gøre. Fiskene, de tager dem meget hårdt og kontant. Som man måske kan se her, så har jeg pillet springringene ud af de her to blink. Det har jeg sådan set gjort for at prøve at fiske dem som gennemløs, og så få de fordele, der ligger i gennemløsblinket. Det er sådan, så det kroger en lille smule bedre end andre blink, når de sidder på en gennemløber. Og så synes jeg også, at blinken går en lille smule bedre, når de er monteret på den her måde. Der er jo en ting, man lige skal være opmærksom på. Det er, at man kan sådan set gøre det med alle blink, men det er lidt forskelligt med, hvad vej linen skal køre i det enkelte blink. Der må man eksperimentere sig lidt frem. Nu den her, der kører den bedst på indersiden, eller det man kan kalde indersiden, men den anden her, der er det faktisk bedst, hvis linen kører på det, man kunne kalde oversiden af blinke. Men eksperimenter lidt med det. Det virker faktisk på stort set alle blink. Årsagen til, at blinket går lidt livligere, når det er monteret som gennemløbs, er, at springringen i sig selv giver lidt modstand i vandet. Det er vigtigt, at krogen er monteret i en springring, så det er reelt kun den forreste springring, man undværer. Effekten er størst på små blink, hvor springringene jo forholdsmæssigt er større, men det virker på alle størrelser blink. Vi ser her et 15 gram blink monteret som gennemløbs. Også her er krogen monteret i en springring. Her ser vi igen blinket. Øverst monteret som gennemløbs, og nederst samme blink, men traditionelt monteret i en springring. Fletlinen er via en løkke monteret direkte i springringen. Der er ikke stor forskel på de to montager, men der er forskel. Blinket øverst, monteret som gennemløbs, har en lidt livligere gang og foretager større udslag til siderne. Nogle gange kan det være en fordel, i andre tilfælde er det måske ikke. Jeg har lavet sådan en løkke yderst på min flette line. Det gør jeg bare kan montere, ligesom jeg vil. Det er også en anden fordel i det, at knuden kommer op og sidder heroppe midt på blinket, når det er, at det er monteret, sådan at den ikke sidder hernede i hullet, i det bagerste hul hernede i springringen, og så hele tiden bliver slidt op af, jeg kaster. Monteringen er meget enkel, når man har lavet denne løkke på linen. Knuden og montagen kan også ses på wideopen.dk under fisketips. Så har man knuden der, i stedet for ned i det her hul. Vi er nået længere hen på foråret, og vandtemperaturen er nu 12-15 grader. Vores undervandskamera afslører de første multer inde ved kysten, herefter fuldt af en havørred. Selv i det forholdsvis lune vand er der mange havørreder inde på det lave vand. Der er også mange fødeemner herinde på denne årstid, og nogle gange ses store stimer af tobis. Thank you.
Tobisstimerne kan være kolossalt store, og de svømmer rundt i høj hastighed. Tobiser er et godt fødeemne for en havørred, og vi ser her, hvor stor respekt den mægtige tobisstime har over for bare en enkelt havørred, der er på jagt. Stimen drejer pludselig skarpt udad. Og her er årsagen. En havørred på fødejagt. Men en enkelt havørred har ikke store chancer over for en overvågen stime. Den vil hellere jagte de tobiser, der er alene eller i ganske små flokke, svømmer rundt inde på det lave vand. Vi er i starten af juni, og på denne årstid er fiskeriet oftest bedst helt tidligt om morgenen. En havørred følger blinket helt oppe i overfladen. Den tog lige et spændstop, den her. Thomas benytter et gennemløst blink på omkring 22 gram. Farven er mørkegrøn ryg og lyse sider, ligesom en tobis. Blinket kaster langt, men på grund af sin bredde går det højt i vandet. Blinket er her monteret med en stor enkelkrog, og det giver blinket en lidt livligere gang i vandet, end hvis det havde været monteret med en trekrog. Der er monteret en perle mellem blink og springring. Perlen har et stort hul, og knuden ligger beskyttet inde i perlen. Blinket har en fin livlig gang i vandet. Der findes masser af gode blink, der imiterer tobis. Her et helt traditionelt, langt, smalt tobisblink. Det har nogenlunde samme gang i vandet som gennemløbsblinket. Man skal i øvrigt ikke være skeptisk over for sit blink, selvom det måske hænger med bagenden, når det spændes ind. Præcis sådan svømmer tobiser ganske ofte. Vi nåede derhen til, hvor de første tobiser de er kommet. På pladserne. Og så laver jeg lidt om på fisketaktikken. Det vil sige, at jeg fisker med sådan en gennemløbsblink, eller lidt lange, slanke blink, som minder om tobiser. Og så sætter jeg altså tempoet væsentligt op på min fiskeri. Jeg gør også det, at jeg holder øje med blinket, sådan kører det helt op under overfladen flere gange. Og når det så er helt op under, og jeg sådan ser, hvis jeg så ser en trykbølge, så laver jeg lige sådan en halv omgang, så blinket får lov at flakse ned mod bunden. Og det er altså 8 ud af 10 fisk, de sidder altså i det der hængende spindstop, som man kan kalde det.
Hvis man blot stopper indspændingen, vil blinket flakse ukontrolleret mod bunden. Hængende spændstop betyder, at man har kontakt til blinket, mens det synker, med hævet stang og langsom indspænding. Så vil visse blink begynde at rotere på meget forførende vis, når de synker. Her ser vi gennemløbsblinket, der pludselig skærer til siden og roterer hurtigt. Samme manøvre kan foretages med vores traditionelle Tobis-blink. Man kan simpelthen mærke i stangen, når blinket begynder at rotere. Ikke alle blink kan dette. Det er sådan en lidt aggressiv måde at fiske på det her. Men det kan altså være meget effektivt. Specielt når det er nye sådan fisk om morgenen her, ligesom det er nu, som der ender jage. Så den der lidt langsom indspænding, det er ikke godt. Det skal gå lidt hurtigt. Og vi skal sådan have dem, man skal sådan have dem kørt helt op i overfladen, med, fordi sådan har fart på efter blinke, sådan som når jeg spænder ind her. Og ser jeg så lige bare anes af en bule efter blinke, og så laver det stop der. Og så plejer de altså at sidde der. Så det er simpelthen den måde, jeg fisker på, når jeg ved, der er tobiser her. Jeg har skræmt flere tobisnimer ud her, mens vi har gået i fiske. Nogle gange, når man bruger den teknik her, så ørerne, de kan følge med i meget langt. Det vil så sige, at når jeg får dem op på en overflade, det er ikke sikkert, det er første gang, jeg lige laver det her spændstop, at I tager dem, så er det bare ned igen, og så får hastigheden op igen. Så jeg vader ude her, så det første, jeg gør, når jeg fisker her på den her plads, det er faktisk de tankblander, der kører her langs med. Jeg tager simpelthen et kast lige så tæt på dem, som jeg mener, at jeg faktisk magter det, sådan der. Og så kører jeg blinket lige uden for dem, sådan her. Men fisker samme teknik, hvor jeg sådan spænder lidt hurtigt ind, og så stopper blinket op. Jeg har simpelthen fanget så mange fisk, helt inden foran de her planter. Der er dybt med det samme her jo, så fiskene de følger faktisk den her række planter rundt, når de jagter tobiser. Prøv igen her. Jeg tager i hvert fald altid, inden jeg overhovedet begynder at kaste ud eller vade langs kysten. Jeg tager 4-5 kast her henad. Ja! Øj, den var god, den der, mand. Ja, altså det her med de fisk, altså det her med at kaste på langs af stranden, det er... To bare 2 meter foran det tang her, altså. Thomas fisker på en åben, stenet kyststrækning, hvor der er mange mindre stimer af tobis. Han ønsker at foretage lange kast og benytter denne rig med en stor pinkfarvet rejeflue som ophænger. Blinket er et gennemløbsblink på omkring 20 gram. Mellem blink og springring er der monteret en perle for at beskytte knuden. Krogen er en enkelt krog, som Thomas har monteret med nogle flashstrimler for at give krogen en ekstra funktion, som vi senere skal se. Blinket har en vuggende, slingrende gang i vandet uden store udslag. Det er i sig selv egentlig en fin efterligning af en svømmende tobis.
Men Thomas giver nogle nøk med stangen for at give ekstra liv til blinket. Jo. Ja. Når der kommer lidt mere varme i vandet, så fisker man sådan en aflangt, slank blink som det her. Så fisker det jævnt hurtigt. Og så med syvende andre opgangs, så laver jeg lige sådan tre hårde jigs her. Det er altså bare det, der skal til. Jeg har fået så mange fisk på den her måde her. Hvor der er sådan øren følger nu, ikke også? Og så når jeg lige laver de her tre slag her, så kommer hugget altså. Det er faktisk sjældent, at det er, når jeg bare spænder ind i hugger. Det sker selvfølgelig. Men det er næsten altid, når det er, at jeg lige laver de tre jigs. Så altså kører jeg det her tempo. Og lige speeder lidt op, og så slår tre gange. Det her blink her, det er rigtig godt til det. Der er nogle blink, der ikke er så gode, fordi de har for store udslag, så fanger de sig selv. Men det har det her blink, ikke? Man kan se, at Gemløs blinket glider op alene, når Thomas foretager de hårde jigs med stangen. I et kort øjeblik hænger enkeltkrogen helt frit og virker med sine flashstrimler ekstra lokkende. Eller fungerer måske lige frem som en ekstra avn. Jeg synes, det er et tidspunkt, hvor den teknik her den virker bedst. Det er, når det første sådan hornfisketræk sådan lige har lagt sig inden ved land her, hvor det er, de har vendt og gyd. Og så er de sådan ligesom trækker lidt længere ud, og ørerne de kommer ind og jager. Det er der, jeg synes, at det her det er mest effektivt. Og selvfølgelig, at der er tobiser i vandet. De store stimer, hvor tobiserne blot svømmer hurtigt forbi, er ikke så interessante for den jagende havørred inde ved kysten. Den foretrækker de små stimer tobiser, hvor man kan se, at tobiserne hver især jager smådyr. De bryder ud af stimen og får så dette hoppende, jiggende svømmemønster. Den sidder på ophænger. Ja, det var fint. Under optagelserne til denne film har Thomas fanget mange fisk, og vi har set en god del af fangsterne her i filmen. Men man skal vide, at der naturligvis også har været masser af timer derude ved kysten, helt uden fangster. Yeah.